Når man skal slå op på strømpepinden, så kan man slå op enten på 3 strømpepinde eller på 4. Her slår jeg op med almindelig krydsopslag. Og så slår jeg det antal masker op per pind, som jeg sådan har fundet ud af, der passer. Hvis jeg for eksempel skal slå 40 masker op, så slår jeg 10 masker op per strømpepind. Nu har jeg 10 på første pind. Så tager jeg næste pind, sætter den til, og så slår jeg op på den. Strammer til. Jeg tager den næste pind. Og slår op på den. Så kommer de andre pinde til ligesom at hænge ned langs siden, mens man slår op. Og den sidste pind. Nu har jeg så 10 masker på hver pind. Og når jeg lægger dem sådan her, så kan jeg så se, at nu har jeg den samme retning ud af. Når jeg nu skal samle dem og strikke rundt, så er det vigtigt, at jeg bibeholder den retning. Så jeg samler dem, holder dem sammen, og så kigger jeg lige rundt, at jeg har den rigtige retning nedad. Så tager jeg strikketråden, og så er jeg så klar til at strikke rundt på mit arbejde og har tjekket, at de vender den samme vej.